godt ud, Eller Caspero Elgato. Ligesom på en bil, der skal også olie på, ellers så kører det ikke her. Der kører det altså heller ikke, hvis der ikke er olie. Må ikke der er en rigtig, rigtig god rødvin til den her ribeye? Jeg går meget op i vin. Elsker et godt glas vin. Og jeg har en god ven, som ved meget om vin. Og ham har jeg bedt om at komme med noget vin, som passer til min menu. Det er muligt, Kasper ikke er erfaren som middagsvært, men han har alle de rigtige kontakter. Alt lækkert, ikke kun vin, men også lidt specialiteter madmæssigt. Jeg kan forstå, at du skal grille. Jeg skal grille, ja. Rigtig god, kraftig Shiraz. Ja, og den kender jeg også. Det er jo en super vin, den der. Og selvfølgelig er der lige et ekstra trick, verden kan bruge i konkurrencen. Det er, at du lige læser stikordene der, og så kører vinen ind. Det er en fornøjelse, når du kommer sådan her på besøg, så er det altid dejligt. det kan i hvert fald ikke være det her skyld, hvis det ikke lykkes. Tak for det, Jes. Vi ses. Det gør vi. Hej. Kasper er ved at være færdig med sine forberedelser til aftenens middag, men mangler stadig at få dækket bordet. Jeg tror faktisk, de kommer ind for et kvarter 20 minutter. Så jeg har faktisk lidt travlt.